Her er Mogens. Mogens, han spiller bowling med sine venner. Sine bedste venner. Kan Mogens måtte få en strike? Det kan vi finde ud af. Yeah! Det gik godt, Mogens. Du væltede. Stop lidt. Du væltede. Lad os se, du væltede. 1, 2, 3, 4, 5 kejler. 5 kejler og 6 kejler. Flot gået, Mogens. Vi stiller banen op igen. Så kan Mogens se, om han kan ramme endnu flere denne gang. Det sker ikke. Sådan. Så Mogens, det bliver for en lidt længere afstand. Lad os se, hvad det er så langt fra her. Sådan. Så du kan nu, Mogens. Så herfra. Trykker du lidt. Start, Mogens. Trykker nu. Go, Mogens. Go, Mogens. Woohoo. Så Mogens, stop lige. Den her gang ramte du. Du var cirka en halv meter længere fra, og det ramte du. 1, 2. 2 lå ned. Det var 2. Ja, og før ramte du 5. 2 plus 5, det er 7. Du har fået ud af 2 kampe, har du fået 7 point, Mogens. Det var nemlig flot gået. Han er faldet i søvn. Nå, ses.